Hej. Jeg hedder Jens. Jeg kan godt lide kage. Og jeg har en ven med. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Han er nok pædofil. Prøv at sige noget. Nej. Se selv. Han har ikke noget navn. Ej, det er gas. Velkommen til Headgaming. Det er mig og Magnus. Mig og Rasmus. Og mig og Magnus. Det lyder dumt. Rasmus og Magnus. Sådan noget. Sådan. Og ja, lad mig fortælle lidt om mig selv. Jeg kan godt lide kage. Hvad med dig? Jeg kan også godt lide kage. Altså. Hvem kan ikke det? Vi ikke? Nej, jeg kan ikke lide kage, ej. Okay. Nå, ja, men vi vil bare lige hurtigt præsentere vores kanal. Og vi har også lavet Steam-gruppe. Og der er egentlig ret mange allerede. 26 medlemmer eller sådan noget. Jeg tror, jo. Så ja. Var det det? Ja. Nå jo. Ja. Jeg tænkte lidt på, jeg har lige tænkt på, at her den 1. december, der kunne mig og Magnus måske lave en let's play. Julekalender. Halløj, dems ting. Halløj, ting. Julegrans ting. Et eller andet. Ja. Med ovn og pynt og sådan. Ja. Så et stort skilt, hvor der står glædelig jul! Altså, den 24. december. Vi kunne lave en Hvad? julekalender. For hver dag i december. Men ja, vi vil altså prøve at lægge så mange videoer op. Altså, når vi lige er kommet i gang, ikke? Så, ja. Så tror sgu det. Undskyld for det larmer. Det var min computer, Ja. som er lidt spændt. Der er nok lidt dårlig lyd af lidt eller meget. Aner det sgu ikke. Nå, men vi ses YouTube. Hej hej. Hej, for længe.